Hurtigt. Og for det var nummer 3. Der var en, der Nu på side, han er ude bag. Han er bag, han er bag. Bomba er der også. 8197. 2 A. Og En 8197. dinget og en Sidste er slidt 91. Det kan der ikke nogen steder. Det er celebration. Det var fucking Ikke, han er done. Han er til det. B. Eller han... Nej, han kommer af mod. En oppe. En ind i main. Side og main, side og main, side og main. Han døde oppe. Bagved side. Nej. Hvor er de tiltet? Hvad fuck er det? Der ligger en AP mod quad. AP, du kan se. Hvad er det du kan der, se hvor? venstre. Pistol round og så bare... Event room bag kassen. Godt. Ingen på B. B clear. Han er inde af main. Han er slidt 40. Løber ud. Ah, Der er det to. tog Kom nu mig. bare væk. Der er to der. En connect. Jeg er fanget nu. Ja, til kontrolløren for at få på. Og en. 3 døde B. Please. Det er ham der. Jeg er med dig. Så kommer døren. Ja, lad os se Det er til. ikke sikkert. Han er Fuck sikkert. on. Okay, 4 døde.